Dr. Woodruff, you've tested positive for HIV. Have you ever used intravenous drugs? Have you ever engaged in homosexual conduct? Homo, you say homo? You made a mistake. That ain't me. Mr. Woodruff, we estimate you have 30 days left. Dallas Buyers Club er bygget over virkelige hændelser. Den fortæller historien om en af, lad os sige, AIDS-medicinens forkæmper. Han gjorde sig selvlært til AIDS-specialist inden for medicinen. Eller for de forskellige behandlingsformer, der var dengang. Og der var altså ikke mange. Han får en dødsdom, der hedder 30 dage. Og han tager så kampen op, og han vil ikke give op. Så han bliver sådan mere eller mindre smidt ud fra hele sin sociale omgangskreds, og han skal ligesom sådan acceptere sin nye tilværelse, og samtidig prøver han at finde noget medicin, der kan hjælpe ham. Dybest set en historie om en mand, der skal overleve, og de mennesker, der er i hans liv, og som forsvinder, og som nye, der kommer til. Where are you going? They got good meds out of Mexico. That's better than what you can get here in the States. This is protein, totally non-toxic. And you can't buy this in the USA? Not approved. You could be making a fortune off of this. You look great. Actually, I look amazing. Anything to declare? Nada. They're importing illegal drugs for sale. Jeg synes faktisk, det var rigtig god, rigtig rørende, og jeg synes altid, det er ubehageligt at se film på 80'erne, der handler om folk, der har AIDS og sådan noget, fordi folk er bare så skræmte med ideen om det, og man får simpelthen så... Jamen, det er virkelig rørende. Jeg kan enormt godt lide hovedkarakteren. Altså, han er meget nuanceret. Jeg synes, han er ret usympatisk i starten. Og det gør ham også bare meget menneske. Og så var skuespillet jo rigtig godt. Specielt også den fysiske del af det. Hvor man kan se, at Jared Leto og Matthew McConaughey virkelig har gennemgået en fysisk forvandling. Det var rart at se det ultimative badejern. For en gang skyld i en rolle, hvor han ikke spiller en eller anden dum surfertype. Hold da op. Super godt cast. De supplerede hinanden helt vildt godt, synes jeg egentlig. Og jeg synes, det var på tide, at man endelig ser Matthew McConaughey, som ikke var sådan en strandbøv. Og Jared Leto, som spiller den birollen, hovedbirollen, hvad hedder sådan noget. Ja. Jeg kunne slet ikke kende ham. Jeg synes virkelig, det er skuespillet, der bærer den her film. I've been looking for you, Lone Star. Listen, Tinkerbell, unless you got more cash or new clients, I'm busy. You don't deserve our money. Cut you in, 5%. 25, take it or leave it. Welcome to the Dallas Buyers Club. Det eneste, jeg har sådan lige at hænge op på, det var, at alle de her statsfolk, FDA, skattevæsenet, de var om muligt mere karikerede end nogensinde. Altså. De er meget onde, de vil kun have penge. Og de er fuldstændig ligeglade med, om deres medicin det dræber folk. Folk er jo gået virkelig meget amok over Matthew McConaughey i den her film. Ej, og alt muligt. Men jeg tænker bare sådan, altså han gjorde det rigtig godt, men jeg tror bare, der er andre, der kunne have gjort det mindst lige så godt. Da Sandra Bullock, hun lavede Blind Side, så var folk sådan helt blown away, fordi nu laver hun endelig sådan rigtig drama, hvilket også er rigtig godt. Men i forhold til dem, der ellers var nomineret på det tidspunkt, der ville man måske sige... Og jeg tror, grunden til, at man er så imponeret over ham i den her film, er netop fordi, at han kun har lavet sådan mere eller mindre useriøse film, og netop sådan noget altså Hollywood-metervare-film før. Han må ikke løbe med Oscar. Det gør han jo nok, men det synes jeg ikke, han skal, fordi det er bare fordi, han endelig kan et eller andet, ikke? You treating these people? They're treating themselves. I ain't selling drugs, I'm selling membership. Walker, Dorsett, these are patients? Yes, sir. They're also the names of players on the Dallas Cowboys. Jeg synes, den skal have 5 stjerner, og de er helt klart, altså de er givet ud til Jared Leto og Matthew McConaughey. Det må jeg sige, de har virkelig committed til deres roller. Og fordi den ikke får 6 stjerner, det er simpelthen fordi, jeg synes, den bliver en kende for amerikansk. Den skal have 4 eller 5, men det bliver nok 5. Det bliver 5 stjerner. Og grunden til, at den ikke får 6, det er fordi, den er ikke fyldt med en masse overraskelser. Det er ikke sådan, at man sidder... spændingsmomenter. Men den skal altså stadigvæk have 5 stjerner. Netop fordi McConaughey her, han klarer den rolle så fænomenalt godt. Jeg giver den 4 stjerner. Fordi det er en rigtig god, solid film, men jeg bliver ikke blæst bagover i biografsædet af følelser eller sådan... Jeg synes virkelig, det er svært, fordi jeg tror, jeg vil give den 4 stjerner. Havde det ikke været en autentisk historie, havde jeg nok givet den 3. Det er jo en god historie. Det er en god historie. 4. Mr. Woodruff, what is going on? People are dying. You're nothing more than a common drug dealer.
TJ, this is Rayon. Freaking Como. Oh!